Så er du klar til at få karameller? I dag? Ja, i dag. Er du klar til at få karameller? Ja. Ja. Hvem er det, der kommer karameller? Det er dig, Markus. Jeg får lyst til at rulle dig. What? Jeg er en angry bird. Jeg er også glad. Hvorfor helvede jeg ikke kommet ind? Shoutout til Niklas Buk Jensen igen. Sig hej og så. Nej, jeg ved ikke, hej, det er hej. Ja, kom her. Oh my god, ind der. Hvordan har du det med at være sådan en slidet kvinde? Jeg har lige stået af. Det her, det er popcorn, mand. Jeg har det på film. Blocking is Emil! Griner altid. Vil du filme snart? Okay. Vi er på vej til Arsenal. Kæft, den er lummer, den her. Filmer du? Ja. Det ser så mega fedt ud. Åh, sol! No! Er eller hvad? De gælder ikke, men vi er de 5 undsluppende fanger. Den her skal jeg ramme børn, der irriterer mig med. Så har vi det.